meditation og lette depressioner. At have en lettere depression er som at bære rundt på en byrde, der er så opslidende, at ikke ret meget giver mening. Alt bliver svært. Alt bliver uoverskueligt. Og der er ikke noget som helst, der er let. Sæt dig rigtig godt til rette. Luk dine øjne. Tag nogle dybe vejrtrækninger helt ned i maven. Sæt din opmærksomhed ned i dine fødder. Og forestil dig, at du kan slappe rigtig godt af i fødderne. Lad den afslappede følelse glide op gennem dine underben. Op gennem dine knæ. Og dine lår. Og slap af i dine hofter. Slap af i dit underliv. Slap af i din mave. Slap af i hele ryggen. Slap af i dit bryst. Slap af i dine skuldre. Slap af i dine arme. Bare lad dem blive tunge. Og helt afslappet. Slap af i din hals og i din nakke. Slap af i dit baghoved. Slap af i din pande. Slap af i dine kæber. Og slap af ind i selve hovedet. Fra nu af skal det være slut med at bære rundt på den byrde, det er at have en depression. I dag skal det være begyndelsen på at slippe det opslidende pres, der ligger på dine skuldre. Og kom af med en let depression, er der en ting, der er rigtig, rigtig vigtigt. Sæt
selvom det lyder helt uoverskueligt, så skal du gøre op med dig selv. Om du virkelig, virkelig ønsker at give slip på din depression. Om du virkelig ønsker at smide den kappe, der ligger over dig. Ikke bare forstået på den måde, at du siger til dig selv, selvfølgelig er interesseret i at give slip. Men dybt, dybt inde i dit inderste jeg, så skal du mærke den villighed til at slippe kappen. Med mulighed for at erstatte det med en lethed og måske en glæde, der kan skinne ind i dit indre. Og ud til alle, der bliver berørt af din tilstedeværelse. Det her er en meditation, du bliver nødt til at lytte til igen og igen. Du skal ikke give op. Du skal blive ved. Du kan sagtens vinde over depressionen. Selvom du kun mærker små ryk i den rigtige retning, så vil det hjælpe dig på sigt. Du skal ville det, og du skal ville dig selv. Forestil dig, at depressionen, det ikke er din, men det er noget, der er kommet til dig ved en fejl. Og det er nu, du skal aflægge dig den her depressionskappe. Mærk, at kappen sidder på dig. Det kan være, den har dybe rødder ind i din krop. Men nu skal du forestille dig, at det er muligt at tage den af. Den lyd, du hører nu, det er et tegn på kappen. Og nu skal du på den bedst mulige måde sørge for at komme af med kappen. Lyden vil blive mindre og mindre, jo mere kappen ryger af dig. Det kan være, at det er nemt for dig at smide kappen. Og det kan også være, at den ligesom sidder rigtig godt fast. Du skal vide, at det er muligt. Muligt at kunne give helt og fuldt slip på kappen. Men du skal bare ville det. Ville det helt, helt inden for dit inderste indre. Forestil dig, af en, du kender rigtig godt. Eller måske en guddommelig skikkelse. Eller en person, du elsker højt. Har mulighed for at hjælpe dig med at tage kappen af. Bare se det for dig. Se det for dig, at du får den tyngde taget væk fra din krop. Og når kappen ryger af, så kan du mærke en varme, der breder sig helt ind i dit hjerte, ligesom en lethed og en glæde
og en helt fornyet kraft. Forestil dig nu, hvordan det er at mærke, at kappen glider af dig. Mærk virkelig, hvordan det er, at det er lige nu, at kappen bliver taget af dine skuldre og glider ned om dig, falder ned på jorden, og du ser den, at den ikke har nogen som helst værdi for dig. Den kan ikke bruges til noget som helst. Mærk, hvordan det er at stå der, uden den byrde på dine skuldre. Forestil dig, at du står med den glæde og den varme inden i dig. Din lethed. Og som et helt nyt menneske og ser ud over et rigtig, rigtig smukt område. Hvis du kigger over til højre, så er der et stort flammende lejrbål. Du samler en pind op nede på jorden. En stor pind, som du kan skubbe den kappe, som du lige har taget af. Den kan du skubbe over til bålet. Bare forestil dig, at du skubber den foran dig. Den har tynget dig i så lang tid. Og nu er det på tide, at den skal ind i bålet. Skub kappen foran dig, helt over til lejrbålet. Og når du kommer helt over, så smid kappen ind i flammerne. Se, hvordan flammerne, de fortærer kappen. Brænder det op. Se flammerne omslutte kappen og brænde den op. Og fortære den. Forestil dig, at du står og kigger ind i bålet med din nye genvundne lethed og glæde. Med en kraft, du ikke har mærket i lang tid. Og mærker, hvordan en lethed breder sig ind i din krop. Det føles som om, at med den her lethed kommer der en følelse af space. En følelse af varme inden i dig. Det kan være, du føler det i hele din krop. Det kan også være, du bare føler det et enkelt lille sted. Det er ikke det, der betyder noget. Du skal bare være opmærksom på følelsen. Sæt al din opmærksomhed på følelsen. Følelsen af varme eller space. Eller måske endnu bedre, et ord som plads inden i dig. Mærk den plads, der kommer,
og så mærk, om du kan gøre pladsen større. Inde i den her plads kan der blive født en spirende glæde. En glæde, der kan vokse større og større. Hver gang du tænker på den, så vil den vokse. Den næring, den har brug for, det er din opmærksomhed. Når du giver opmærksomhed til den plads og til den glæde, der er inde i dig. Sid med følelsen af glæde og følelsen af, at der er plads til den. Og du har villigheden til at give den pladsen. Og sid med følelsen. At det er din rigtig gode ven. Bare mærk, hvordan den nye følelse og dig smelter sammen til et. Se om følelsen har et udtryk eller en form. Det kan sagtens være, at den her glæde viser som en smuk, guddommelig skikkelse, der vil give dig sin styrke, lethed og glæde. Bare tag imod den velsignelse. Det er din glæde, der vil give dig det. Og den ønsker dig virkelig alt det bedste. Sid med den følelse, at du er omgivet af en energi, der vil dig alt det bedste. Du skal ikke skræmme energien væk. Bare tillade den og lad den omfavne dig og kærtegne dig. Lad den blive ét med din krop og med dig. Det kan sagtens være på et tidspunkt, så føler du, at den energi, den bliver mindre. Men det betyder ikke, at den har forladt dig. Du skal blot lytte til meditationen igen. Og når du er blevet rigtig, rigtig god til at kalde på den her energi, af glæde og lethed, så skal du bare sætte dig ned, luk dine øjne og lad energien tage over. Bare mærk energien, glæden, letheden. Med den gode energi begynder du at skulle komme tilbage. Du skal ikke give slip på energien, selvom du om lidt skal åbne dine øjne. Så bare behold energien inden i dig. Bare bliv siddende lige så længe du har lyst til. Og på et tidspunkt, så kan du strække dig. Mærk følelsen af din lette krop.
blive siddende lidt. Og bare nyd følelsen af din nye vundne energi. Når du er klar til det, så kan du stille og roligt begynde at åbne dine øjne.